Børnene! Hvad er der sket? En eller anden sig noget. Optimus ødelagde Omega-låsen. Hvad? Du gjorde? Det, der var nødvendigt. Der var ikke tid til endnu en langvarig kamp. Ikke når jorden var i overhængende fare. Så du ødelagde i stedet det eneste middel i alle universer, der var i stand til at gendanne vores hjem. Optimus, vi havde brug for den. Du var der ikke, doktor. Og det tilkommer ikke dig at tvivle på en beslutning taget i kamp. Det er lige, hvad det gør. Der må have været en anden udvej. Det var ikke så enkelt, Ratchet. Megatron brugte Omega-låsen til at angribe jorden. Optimus reddede vores planet. Men hvad med vores planet? Vi har kæmpet så hårdt, spildt vores energon og lidt uendelig mange tab for ingenting. Uanset om det var rigtigt eller forkert, kan det ikke gøres om. Og vi har et andet problem i den her verden. Connor har lige ændret spillereglerne, da de indblandede Jack, Miko og Raph. Prime! Pentagon forbereder sig på at gå DEFCON 1. Jeg har brug for at vide, hvad der foregår. Hvad er det, du refererer til, Agent Fowler? Måske skulle du gå udenfor og selv se efter. Ratchet, pas på børnene.